Hej, velkommen til. Jeg er lige i gang med at stille min video her. Hej, velkommen til. Jeg laver en masse video nu, fordi nu er jeg i mit S. Og der kommer til at være musik, fordi at det er rigtig godt. Skal jeg lige have styr på min røgelse her, som er i gang med at brænde fuldstændig. Sådan der. Jeg håber, du har det rigtig godt. Og jeg håber, at du ser med her, så det er jo dejligt, så du har fundet min kanal. Jeg er jo startet fuldstændig forfra, og det gør jeg nogle gange, fordi så føler jeg ikke, at energien er rigtig mere. Så får jeg sådan nogle skøre idéer. Det tænker jeg ikke, at gøre mere nu. Det tænker jeg, at tingene er, som de er. Jeg skal lægge nogle kort her. Jeg har lavet nogle stykker her. Men det er simpelthen, fordi der er så meget energi i mig, der skal ud nu. Det er bare med at komme i gang, og så se, hvad der kommer til os her. Ja, jeg skal lige mærke efter. Det er jo ikke altid lige, som man gerne vil have det, når man starter op. Fordi så kan det godt være, at der skal være nogle... At jeg synes, at der skal være et budskab, og så er det ikke det budskab, og så kommer der noget helt andet. Så ved du hvad, jeg synes bare, vi holder den til, at der kommer det, der kommer. Jeg ved, der er rigtig mange af jer, som rigtig gerne vil have svar på kærlighed, relationer, kommer jeg snart i forhold, og jeg forstår det virkelig godt, fordi der er virkelig en energi i øjeblikket af kærlighed, af relationer. Vi skal række ud, vi skal gøre noget nu. Så jeg forstår godt, hvis I mærker det derude, singler. Men jeg har også en lille bøn til jer. Til jer, som virkelig brænder efter virkelig den her høje, intense kærlighed. Arbejd med jer selv. Fordi det er der nøglen til kærlighed ligger. Vi kan ikke ønske det her enorme stærke bånd, uden at dyrke selvkærligheden. Uden at dyrke os selv, uden at mærke og tage ansvar for os selv. Hvis vi bliver ved med at køre i de gamle traumer, gamle riller og mønstre, så kommer vi bare ikke videre, og så kan vi ikke tiltrække den her partner. Det er faktisk så enkelt, at jo højere du løfter dig selv i vibrationsfrekvenser, og det er ikke noget high fancy, guddommeligt, nej, det handler bare om, at man ikke ligger i bunden. Det handler om, at man løfter sig. At man kan se, at man træder ud af noget gammelt for at løfte sig ind i noget nyt. Det handler om, at man er bevidst om, hvordan man selv fungerer. For så tiltrækker vi det gamle. Og så vil vi blive ved med at møde enten clairs, eller ja, hvad der er derude. Udnyttelse, forladthed, afvisning, alle de her ting. Det vil vi blive ved med at møde. Så det er bare lige en bøn til at lige tjekke ind en gang imellem med os selv og lige tænke, nu har jeg mærket 14 dage, at jeg egentlig er rigtig glad på mit arbejde, eller jeg egentlig burde tage det kappet, eller jeg egentlig burde gå ned i et emotionscenter, eller jeg egentlig burde lære at komme ud af mit hoved og ned i mit hjerte. Alle sådan nogle ting. Det hele handler om os selv, for at vi kan tiltrække det. Og jeg ved godt, det er så banalt, og det er så irriterende, og det burde det ikke være. Det burde være, gud ja, det er også rigtigt. Fordi det vigtigste er jo os selv. Og når vi kan leve selv, og vi kan tage ansvar for os selv, så kan vi også åbne op med god samvittighed for en partner. Det synes jeg er vigtigt. Det er min livskvalitet, det er min livshåb, og det er min livsdrøm, at når jeg står snorlige selv, ikke at man ikke må være fyldt med fejl og mangler og alt det her. Jo, bare vi er bevidst om det. Fordi det kan aldrig være en andens opgave at gøre os glade eller lykkelige, og alle de her ting, det skulle vi gerne kunne selv. Så lad os se her, hvad skal vi vide? Det kunne jo være, at det handlede lidt om det. Lad os tage en dyb indånding og ringe med klokken.
Hvad skal vi vide? Hvad skal vi vide omkring, hvad er det vigtigste budskab i den her video? Jeg skulle til at sige weekend. Der kommer 2 her. Okay, super. Jamen det er jo fedt. Vi starter med kort på hovedet. Okay. Skal lige have lidt mere plads her. Der er noget med sagens kerne. Det handler lidt om, at du finder ikke... Vi har kortet her, som er single-kortet. Det er, når vi står og kigger ud på vores liv og vores pragter og alle de mønter og det luksus, vi har skabt for os selv. Og luksus kommer i mange former. Det kommer også i form af frihed og økonomisk vækst, og det kommer af det, vi egentlig ønsker og brænder for allermest. Og hende her, hun står altså bare med bær på busken og mønterne i hendes lomme og ser, hvor smuk hendes egen selvudvikling er. Og det har jeg lidt på fornemmelsen af, at det du er kommet lidt fra, fordi den kommer lidt på hovedet. Den kommer sådan her, og det vil sige, at der er en blokering på det. Og det betyder, at du skal til at arbejde med dine egne skønhedsidealer. Det handler om, at du lige skal kigge på, hvad er der egentlig i dit eget? Hvad har du med? Hvad kommer du med? Og hvad kan du tilbyde? Tilbyder du drama, kaos og konflikt og inde i dig selv i øvrigt? Har du styr på økonomien? Har du styr på hjemmet? Har du fået ryddet op? Er der gjort plads til en ny partner? Og det ser jeg altså ikke, der er gjort her, fordi de er på hovedet, så det er noget, du skal arbejde med. Det jeg ser, det er, at The Moon kommer med illusioner op i sindet, fordi den er på hovedet, så det vil sige, det er en blokering. Så det vil altså sige, at du er altså i den her illusionsskabende drøm op i dit hoved om, hvordan kærlighed og romantikken egentlig fungerer. Og det er nu altså ikke sådan, det fungerer. Det må jeg altså komme og sige til dig med en lidt rund hånd, fordi vi kan sidde i vores dagdrømme rigtig længe nok, men hvis vi ikke tager ansvar for vores liv, og vi ikke tager ansvar for vores følelser og vores liv og hverdag, økonomi og alle de her ting, så vækster vi ikke, så bliver vi ikke bevidste, og så kommer vi ikke videre. Og det er lidt det her, sagen handler om. Det handler om, at du skal til at kigge og få lavet en ordentlig rengøring i dit liv, og få fundet ud af, hvad skal blive, og hvad skal ud. Så lad os se, hvordan dine følelser har det i øjeblikket. Det kan jo være, at du sidder i noget hjertesorg. Det kan jo være, at du sidder i noget, hvor du har trauma, hvor du har det rigtig hårdt. Og så er tingene altså bare, som tingene er en gang imellem. Ja, dine følelser, der kommer du ind med, skal vi se her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 svær. Det er lidt det sneaky kort. Det er, at du føler dig snydt i dine følelser. Du føler dig frarøvet af noget. Du føler, at hvad føler du? Du føler noget. Og det er ikke særlig positivt, det du føler. Det er jamen, der kommer en masse grimme ting egentlig, så jeg tror egentlig, at det der foregår med dig lige nu, det er, at du taler rigtig grimt til dig selv. Du taler rigtig grimt til verden. Det er de følelser, der kommer. Du føler dig snydt, skuffet og utilfreds. Utilfreds er et rigtig godt ord. Hvad hedder det? Og det kommer af en årsag, og det kommer jo af noget, som du... Jeg har virkelig en følelse på, at du har en forventning til, at der er nogen, der skal komme og gøre dit liv for dig lykkeligt, og sådan fungerer det ikke. Jeg er så ked af at sige. Vi bliver nødt til at mærke vores følelser, og så bliver vi nødt til at komme til en konklusion af, jeg gider ikke sidde i det her shit mere, og så bliver du nødt til at vende skuden. Så lad os prøve at se, hvordan vi kan hjælpe dig bedst med det. Jeg vil rigtig gerne se, hvordan det mentale det fungerer hos dig. Det plejer som regel at være der, det hele det foregår, når man prøver at flygte lidt. Ja, du får koppernes konge. Og det vil sige, det er, at du lever fuldt bevidst op i dit hoved om, hvordan den her drømmepartner egentlig er, og hvordan følelserne kommer til dig, og hvordan det hele bliver skabt mentalt. Og det er altså, jeg ved godt, der er mange, der siger, at vi manifesterer ud for det mentale, og det gør vi altså ikke. Det er noget værd vås.
Vi manifesterer ud for det, vores hjerte er klar til. Du kan ikke sidde og tænke dig til millionerne, hvis det ikke er det, du drømmer om i dit hjerte. Sådan fungerer det simpelthen ikke. Du skal komme ud af dit hoved, og så skal du komme ned i. Det er altid nemt at sidde og drømme om alle illusionerne op i hovedet, mens alt kaos flyver omkring en. Jeg bliver nødt til at bede dig om at begynde at tage ansvar for dine følelser. Og mærke, at det er dig, der skal vende dit liv. Så det skal vi have fundet ud af, hvordan du gør. Så lad os få lagt et kort på, hvad er det, du skal forandre i dit liv, så du kan komme ud af det her. Fordi selvfølgelig fortjener du kærlighed, selvfølgelig fortjener du det hele. Du får 10 kopper på hovedet, så vil sige, der er en masse ting i dit liv, der ikke gør dig lykkelig. Hvis jeg var dig, så vil jeg tage det for en ende til en anden, og jeg får lavet en plan for, hvordan du får ændret dit liv, fordi for mig ser det ud, som om du ikke er særlig lykkelig i dit liv. Og der er altså kun en, der kan ændre det, og det er dig. Så jeg vil lave en liste over hele dit liv, og så skal du, for eksempel, du er ikke glad, hvor du tjener ikke de penge, du ved. Det kan også være, at du er sygemeldt. Det kan også godt være, at du ikke kan det, du kunne engang. Men jeg har en fornemmelse af, at du lever lidt i, hvad du har kunnet, og du skal til at få øjnene op for, hvad du kan nu. Ja, du slås rigtig meget med, hvad du skal gøre lige nu, og det giver rigtig god mening. Fordi jeg tror, at du er i konflikt med, hvad er det egentlig, du skal gøre lige nu. Og egentlig ikke har overblikket til, hvor skal du tage fat hen. Det kan også godt være, at du slås med alle. Det har for eksempel, hvis du endelig sætter noget i gang, jamen så går det i vasken ret hurtigt. Der kan være noget inden for det kommunale her, som er ved at dræne dig rigtig meget. Det kan være et job, det kan også være en sag, det kan også være, at du er sygemeldt, og du er i gang med at skal et nyt sted hen, og det tager simpelthen dine kræfter. Så alt, hvad du bevæger dig ud i, det gør altså, at du bliver drænet. Og så giver det jo god mening, at der så ikke er plads til at lave hele sit livsfundament om. Så det er jo virkelig vigtigt, at ligesom komme til en anerkendelse af, at der er ikke plads til nyt kærlighed her. Fordi du er i gang med selv at finde din egen vej. Du er i gang med at finde ud af, hvordan skal dit liv være lige nu. Og det kan man ikke lukke en partner ind i. Der er ikke plads lige nu. Du kæmper med de 5 kopper, så det vil sige, at alle nederlagene er det, der fylder rigtig meget, og der beder universet dig om at vende dig om, og kigge på de små ting, som så sejrer. Jeg ved godt, det er meget at bede om, for det ståsted, du er lige nu. Du har min fulde forståelse, at når hele lortet vælter i et tower moment, og har været det længe, så er det rigtig svært. Det har jeg fuldstændig forståelse for. Men det jeg synes, at du så skal arbejde med, det er, at så er der heller ikke plads til kærlighed af en anden partner lige nu. Fordi det virker virkelig som om, at dit liv det går i ring, og du kommer ingen vejen, så der skal gøres noget nyt. For mig ser det som om, du skal lave den liste over, hvordan du behandler dig selv og mennesker omkring dig. Fordi der er noget, der skal tages fat på i dit handlingsmønster ud for dine traumer. Og det er der nøglen ligger. Dit liv vil blive ved med at gå i ring, indtil du forstår den her. Så lad os prøve at se, hvad det er, du skal lave om i dit indre. Det er i hvert fald den måde, du behandler dig selv på, og hvordan du er blevet behandlet som barn. Jeg mærker rigtig meget, det er hele verdens skyld, det er alle andres skyld, eller så er det din egen skyld. Men jeg mærker, at pilen peger meget ud af. Især fordi du slås rigtig meget med enten mennesker, eller at få tingene til at fungere. Det kan være begge dele. Det kan godt være, at du giver dig selv skylden for alting, og du er mere i den feminine energi. Hvis du er meget maskulin i handling og sådan noget, så mærker jeg rigtig meget, at det er verbalt andres skyld. Ja. Du får, nu skal vi se her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg kan åbenbart ikke fatte det her, det er 7. 3, 6, 7, yes. Du får 7 stave, og du får den på hovedet. Så du skal holde op med, ja, igen må jeg altså bare påpege, at du skal, hvad skal du? Hvad er det, du skal?
Jeg havde den lige, så forsvandt det. Det her, det er jo, hvor man bare slås med alle, og siger, nu nok. Nu vælger jeg den her vej. Men det gør du ikke. Så jeg kunne godt forestille mig, at du ikke har fået nok endnu af det her. Fordi det handler lidt om, at du skal nå til et punkt i dit liv, hvor at du ikke gider det her mere. Det er der, hvor ændringerne sker. Jeg lærte på healeruddannelsen i sin tid, at det der lidt billedsprog i, at når du har spist lavkage længe nok, så smager det ikke godt mere. Det smager godt lige i starten. Men på et eller andet tidspunkt, så smager det ikke godt mere. Så man mættet, så det er ulækkert, så det er klart, men det er kun dig, der kan stoppe med at spise kagen. Og det er lidt det, du bliver bedt om her. Det er dig, der bliver nødt til at stoppe den her kæde. Du skal have fået nok, og så gør det anderledes. Og jeg mærker, og jeg hører, og jeg ser, men jeg kan ikke gøre noget. Det er sådan, det er. Men du kan altid gøre noget på indre plan. Du kan altid sende en anden energi ud. Så lad os prøve at se, hvad det kan være. Fordi for mig at se her, så mærker jeg en energi af, det er kommunens skyld, det er sagsbehandlerens skyld, det er verdens skyld, det er min energis skyld, det er traumernes skyld. Det handler rigtig meget om skyld. Så jeg tror, det er ved at være tid til, og ligesom når vi prøver, altså, så handler det jo rigtig meget om, at man føler, at det faktisk i sidste ende er ens egen skyld. At man ikke kan leve op til verdens forventninger. Du kan ikke leve op til de forventninger, der er blevet sat til dig. Som alle andre jo gør. Og så i den sidste ende skiller du jo faktisk dig selv ud af dit indre barn. Så jeg vil begynde, hvis jeg var dig, så ville jeg begynde at arbejde med skyld og skam. Og lave en liste over, hvad er det, du giver alle andre skylden for, og så egentlig faktisk tilgive dig selv, fordi det er jo faktisk dig selv, du skælder ud over, ikke at kunne leve op til verdens forventning. Jeg har virkelig en fornemmelse af, at du enten går sygemeldt, eller at der er i hvert fald noget, du er blevet stoppet i, som du ikke kan mere. Og jeg må sige, at når man er i en så intens energi, som er helt okay, fordi vi alle sammen har været der, altså, så det er ikke tid til kærlighed og relationsdannelse. Det er det bare ikke. Her der er det tid til at tilgive dig selv. Og det er jo, at du fralægger dig ansvaret for dit liv. Og du skal ind og sige, at du faktisk gør dit allerbedste. Du kan ikke gøre mere. Og du er god nok, som det er lige, som du er god nok. Og så lad lortet brase sammen. Fordi jeg ser de 10 stave for mig. Det der med at holde alt together. Og det kan du ikke gøre mere nu. Du bliver nødt til at lade lortet brase sammen. Og så fordi der ligger en ny begyndelse til dig. Men det kommer, du bliver nødt til at komme med en anerkendelse af først, at det hele starter i dig. Fordi universet sender dig bare den energi, som du egentlig beder om. Fordi du ikke laver en forandring. Ja. Og det kan jo godt være tough. Og det kan jo godt være sådan lidt, fuck, det gider faktisk rigtig høre på det der, Heidi. Jeg har booket ind til en kærlighedslæsning. Og det er jo en kærlighedslæsning, fordi det er jo kærlighed til dig selv. Og det er jo det der med at åbne op for bevidstheden. Det er jo bevidstheden, det hele drejer sig om. Jo mere bevidst vi er. Og der vil altid være ting, vi ikke er bevidste om. Der er masser af ting, jeg heller ikke fatter en skid om endnu, fordi jeg har ikke fået bevidstheden endnu. Og det vil altid være sådan. Så man kan aldrig sige, at man er færdig med at hele. Man kan aldrig sige, der ikke er noget at lære. Der er altid noget. Der er altid noget at lære. Altid. Nå. Lad os lave... Du får de 4 sværd. Og det handler rigtig meget om genopladning. Det handler ikke om genoplivning, men ladning i, at du skal lade op. Og du er træt, du er drænet. Og det handler lige om at kunne trække vejret igen. Jeg vil rigtig gerne prøve at lave en fremtidslæsning på, hvad er det, der kommer til at ske inden
for de 6 måneder for dig. Og så lidt udfald. Inden for de 6 måneder. Jeg vil gerne bobbe den op på 12 måneder, fordi jeg tror, at det her det er rigtig svært for dig. Og det er helt okay. Og det kommer til at tage nogle cirkler faktisk. Når jeg snakker om cirkler, så er det sådan noget med, at man møder det samme og det samme og det samme igen. Man går i ring, og man kommer ikke nogen vejen. Ja, du får du world på hovedet. Og hvad fanden var det, jeg spurgte om? Hvad er det, der kommer til at ske? Okay. Det er dårligt, det er ikke dårligt. Jeg har lavet et nyt kors til dig her. De er på hovedet, fordi det jo selvfølgelig er en udvikling, som det jo ikke er noget, du står i lige nu. Du får det world, og du får det world på hovedet, så det du kommer til at arbejde med det næste stykke tid, det er, at verden er faktisk for dine fødder, og du kan lave dit eget liv, som du ønsker det, men det starter i dig. Så det handler om at begynde at udvide din horisont en langt større del. Det er det kommer til at handle om for dig nu her. Det er, du kommer til at udvide din horisont, og du kommer til at udvide dit verdensbillede i, okay, mit liv behøver faktisk ikke være sådan her. Begynder at arbejde med selvkærlighed, fordi det lukket lige nu dine følelser, og du får det lovers. Og det har en betydning af, at du begynder at arbejde med dine følelser, og det er mega godt. Du begynder op det mentale, og der er det High Priestess, men det er også på hovedet, så du begynder at arbejde med, hvis du vælger det her, og begynder at arbejde med, at verden er ikke så sort-hvid, som du ser den. Så vil du komme over i en hjertesorg, og det er det falder ud med, fordi det er jo det hele handler om det her. Det handler jo om, at du står i en hjertesorg. Du står med et såret hjerte, et knækket hjerte, af at livet ikke er gået, som du har forventet. Og når man forventer noget, så kommer der altid skuffelse med. Men du står også med de 3 stave. Og det betyder jo egentlig, at du har truffet et valg om at gå igennem den her hjertesorg med nye åbne øjne. Og det synes jeg er fantastisk. Jeg kan se på det her kort, at følelserne jo også blusser op omkring dig. Så der vil komme en masse nyt til dig inden for de næste 12 måneder. Det synes jeg er en rigtig god måde at starte det på. Kan man ligesom sige. Ja. Fordi jeg mærker og hører, at du har masser af drømme. Og jeg tror, det er det, der har været knust, fordi der har været sket noget i dit liv, som gør, at det kunne ikke lade sig gøre alligevel. Og det... Så kommer der nye drømme. Nogle gange så bliver vi nødt til at arbejde med, at vi nok ikke rigtig helt er herre over vores eget liv. Sådan kan jeg i hvert fald føle det nogle gange. Vi er herre over, hvordan vi arbejder med os selv og vores bevidsthed, og hvor meget vi ønsker at være i ro på den pågældende dag. Har vi lyst til at sidde i nogle bestemte følelser, eller har vi lyst til at ændre dem? Og nogle gange så er der bare noget, vi ikke kan gøre noget ved. Det er der rigtig mange mennesker, der har svært ved at forstå eller acceptere. Men jeg tror, at din bevidsthed begynder at åbne lidt op på, okay, jeg kan faktisk ikke lide det sted, jeg står. Hvordan kommer jeg det næste sted hen? Og det gør, at du begynder at analysere og navigere i, hvordan du egentlig handler på dig selv og på dine omgivelser. Ja. Så det var lidt, hvad jeg havde til dig. Du får også de 8 mønter, og det handler jo meget om det der med anerkendelse, og egentlig begynder at klappe sig selv lidt på skulderen over, at okay, jeg er kommet så langt, så kan jeg sgu også godt komme det næste skridt videre. Så det var, hvad jeg havde til dig. Jeg håber, du kunne bruge det til noget. Det er jo nogle dybe sager, og det er dybt. Men hvis du ser den, så er det jo, fordi du er klar til at høre det. Og så på et eller andet tidspunkt, så finder du ud af, om det resonerer med dig. Så have det rigtig godt. I må meget gerne like, og I må rigtig meget gerne abonnere, hvis I har lyst til det. Det er jo videreudvikling, og min kanal kommer videre. Så ja, men ved du hvad, have det rigtig godt, og så ses vi. Hej.